der er den der gruppe i Aarhus, som har været med til at etablere Hvidstengruppen og Hortlægruppen og været på Mols og Årsgruppen og været med til at tilrettelægge sabotageaktioner. Det er jo en gruppe af mennesker, som kender rigtig, rigtig mange af hele det centrale modstandsarbejde. Og der er jo sket det, at der er en kurér, som har formentlig har afsløret adressen oppe ved søsterne Ulrike, og Gestapo kommer derop og tager blandt andet to faldskærmsjægere, som har været nede rigtig længe. De begge to kom ned i Hvidsten, og de tager ikke deres giftpille, og det er ikke til at vide, hvad de er blevet truet med, men sandsynligvis, at man også vil slå deres familie ihjel, og hvad ved jeg. I hvert fald så ender de med at afsløre mere end 100 mennesker. De afslører Hvidstengruppen, de afslører Hornslægtgruppen, de afslører hele det der centrale netværk i Aarhus, de afslører nogle faldskærmsfolk og modstandsfolk i København, og de afslører, en af dem har også været på Lolland, hvor blandt andet Monica Wichfeldt, som min mor senere kommer til at sidde i celle sammen med, er godsejer nede, og hvor der også er en modstandsgruppe, som de har afsløret. Og ja, men langt mere end 100 mennesker bliver afsløret. Det, der er lidt mærkeligt, synes jeg samtidig, når jeg hører om det her, det er, at det er tidsforløbet. Fordi alle de her centrale folk i Aarhus, de bliver arresteret i december 43 allerede. Så går der et eller andet rimelig langt stykke tid, før man begynder. Og så københavnerne, de bliver arresteret i januar. Men der går et eller andet rimelig langt stykke tid, inden man begynder at arrestere Hvidstengruppen og Hornslægtgruppen. Om det er så fordi, man holder øje med dem, eller og vil have fat i nogle flere, det ved jeg ikke. Men i hvert fald så er det sådan, at der i december, der bliver de centrale folk i Aarhus arresteret. Og hvad hedder det? I januar bliver så københavnerne arresteret. Og det bliver min mor også, fordi hun er flyttet til København i september, fordi hun skal starte på biblioteksskolen. Så hun bor i København på det her tidspunkt og bliver derfor arresteret sammen med københavnerne. Og nu skal I så lige høre, hvad hun fortæller om det. Hun fortæller dels om sin arrestation, og så efter 5 måneder, hun foreslår at fortælle, 5 måneder efter hun blev arresteret, kommer hun for krigsretten, det fortæller hun også om. Og det er jo grund mærkeligt, at man ikke fik besked på at rejse til Sverige. Men det gjorde jeg altså ikke, så i den 13. januar blev jeg arresteret i København sammen med de københavnere, der var med i arbejdet. Og i begyndelsen af maj, det var den 11. maj, der kørte jeg sammen med 11 andre til Dagmarhus. Og der kom vi en og en ind i et stort forhørslokale, hvor der sad 3 damer i uniform, en forsvarer, en anklager og en notar. Og så blev man krydsforhørt i den time. Resten af tiden, mens de andre blev forhørt, der skulle man sidde med ansigtet ind mod væggen, og vi fik hverken godt eller tørt. Det var jo så hele dagen, og næste dag kom vi igen til Dagmarhus. Og der kom vi ind alle sammen på én gang. Og så tog anklageren ordet og fortalte, at vi var nogle frygtelige forbrydere, og 6 af os skulle have dødsdommer, og resten strenge tortursstraffe. Bagefter fik forsvaret ordet. Men han sagde bare noget om, at vi var vilde ægtepasser i 8 år, og han syntes da ikke, vi skulle have dødsstraf og foreslog mindre straffe til os alle sammen. Så kom vi ud og fik middagsmad, og der kan jeg huske, at vi fik nogle servietter med klokker på, og en af dem havde så meget humoristisk sans, så han delte mig rundt og sagde, hvem ringer klokkerne for?
Men kom så ind igen, og så blev dammene læst op. Og der var der fire, der blev dømt til døden. Den anden fru Wittfeldt, som jeg senere kom til at sætte sammen med i togshuset, for hun blev benådet til livsvar i togshus. Det var en meget stor chok, også for mig, selvom jeg kun fik 6 års togshus, fordi jeg vidste, at mine brødre snart skulle i krigsretten. Og da jeg vidste, hvad de havde på dem, så var jeg klar over, at de blev i hvert fald også dømt til døden.